snart til juletid. Har jeg været sød, eller har jeg været strid? Jeg har sendt et brev til dig, med et ønske kun fra mig, og min juletid, der godt må blive ved. Mon kæden bliver klar igen i år. Igen i år. Har julemanden hjælp, så det forslår. Så det forslår. Der er gaver i sækkevis, lige hvad jeg ønsker mig. Der kan sikkert også blive en til dig. I den kolde tid, bare julen bliver ved. Julen den er kun til dig og mig. Dig og mig. Det er kæve tid, julemanden får besked. Og tænk en gang, hvis julen bliver ved. Mon alle gaver bliver klar til jul. Klar til jul. Er julemanden kommet fra sit skjul? Ind fra sit skjul. Er der brillenisser der, hvor julemanden bor? Kan der ikke være. Har nogen givet Rudolf besked? Ja, det har jeg. Tak skal du have. Om at julemandens rensdyr skal herned. I skal herned. Vi kan ikke blive ved. Nej, nu må vi da have et skid. Er julemanden klar, bliver julen ved. Det er den kolde tid, bare julen bliver ved. Julen den er kun til dig og mig. Dig og mig. Det er kæbetid. Julemanden får besked. Så tænk en gang, ja, julen bliver vild. I den kolde tid, bare julen bliver vild. Julen den er kun til dig og mig. Dig og mig. Det er kæbetid. Julemanden får besked. Så tænk en gang, ja, hvis julen bliver. Tænk en gang, ja, hvis julen bliver. Tænk en gang, ja, hvis julen bliver.